Ja, men velkommen til køreundervisning. Det skal vi nok få et hyggeligt med, tror jeg. Vi skal lige gennemgå lidt i aften, hvad vi egentlig skal, når vi skal have kørekort. Der er lavet nogle bestemte regler, som vi skal følge. Og for at gøre det, der får vi sådan en lektionsplan, som beskriver hele forløbet i uddannelsen. Og den skal vi følge nøje, for i gamle dage, der var sådan, kunne bestå en køreprøve, og alle glade til, for sådan er det ikke mere. Nu skal man gennemgå en undervisning, der passer til lektionsplanen. Trin for trin. Og det skal I nok få det sjovt med. Den første gang I kører, det er så sjovt, når jeg har prøvet det en gang eller to, så bliver det sjovt. Og man skal starte på sådan en lukket øvelsesplads, hvor man kun kører 3 biler og ikke anden trafik, for at bare lære bilen lidt at kende. Og så går vi ud og kører på vejen, lærer nogle ting i teori, kører det i praksis, tager noget mere i teori, kører det i praksis. Så kører det hele vejen igen, indtil man til sidst skal på køreteknik, hvor man skal lære at køre, når der også er glat. Og så skulle man til en teoriprøve, som består af 25 skriftlige spørgsmål, hvor man må have fejl ved 5 af spørgsmålene, og dernæst en praktisk køreprøve, hvor vi kører lidt rundt i byen i skolevognen. Det er sådan et grove træk, det der skal ske. Og så skal vi jo i detaljer gå igennem det her i aften. Men velkommen, og jeg håber, vi får en god undervisning. Slags skolevogne jo, men den er lidt specielt indrettet, så jeg har nogle pedaler også i højre side. Så hvis du glemmer at bremse, så har jeg mulighed for at klare det også. Så man skal ikke være spor nervøs, det er slet ingen grund til panik, fordi det kan gå ikke, hvis det kniver. Men vi kan lige prøve at kigge lidt på selve motoren. Og der skal du blandt andet via motoren, som er den her. Den må ikke udvikle unødvendig røg og støj og være beskidt af olie. Og så er der nogle hjælpemidler, som motoren skal bruge for at det fungere, eller bilen skal bruge for at det fungere. Det er for eksempel væsker. Og her har vi kølervæsken, som afkøler motoren. Og vi har væske til servostyringen, som skal stå mellem minimum og maksimum. Kan man se her. Og vi har bremsevæske herovre mellem minimum og maksimum. Og vi har oliepind her, vi kan have lap for at se, om der er tilstrækkeligt med motorolie på. Mærker her, vi lige har en time. Den er nok beskidt. Så her har vi maksimum og minimum mærkerne. Så går vi ned og kigger, om det passer. Og der kan vi så se, at det står næsten op til maksimum. Det er fint. Og så har vi lige til sidst sprinklervæsken. Der står egentlig noget sjovt noget, der står bare støv. Men de andre mellem minimum og maksimum sprinklervæsken, der skal bare være. Men det er egentlig sådan en overtræk, det du skal vide. Nu skal du se her, nu kører vi her på den her vej, som er sådan fredelig. Og du skal som sagt ikke være nervøs, jeg skal nok hjælpe dig, hvis det kniver lidt. Det eneste man egentlig lige skal være påpasselig med, du skal være lidt påpasselig med, det er ikke bremse for hårdt. Fordi det kan være farligt for dem bagved, hvis man bremser for hårdt. Men ellers er meningen her i første lektion her, at du skal blive lidt fortrolig med bilen og sådan, få den værste nervøsitet rystet af. Så det ikke er noget med, at man laver panikreaktioner. For jeg har bremser og kobling herover, og man kan se rettet sætter lige der. Det kan jeg også nemt få fat i, hvis jeg får brug for det. Så du skal bare tage det helt afslappet og stille og roligt. Så fortroligt med bilen. Vi skal også snakke lidt om at køre i vejkryds. Det er jo et meget vigtigt sted, og det farligste sted i trafikken, for det er der, at trafikken kører på tværs af hinanden. Og vi kunne prøve at køre ned og dreje til venstre ved lyset hernede. Og der skal vi jo så huske, at som man jo ved som 3 år eller noget i den retning, at grønt lys selvfølgelig betyder, at man må køre ind i krydset. Det kan være lidt forvirrende nogle gange, det er, at når man er kommet ind i krydset og skal forlade krydset, så kan det tit blive rødt, inden man når at komme ud. Men man skal jo altså ramme krydset, uanset om lyset skifter til rødt. Og det er der barnelærdommen kommer lidt på tværs, og man tænker, der er rødt, jeg skal stoppe. Men man skal ramme krydset, efter at have afventet forbikørsel af de modkørende. Og så skal vi selvfølgelig passe på fodgængerne om i fodgængerfeltet, og vi skal også se efter, om der er nogle cykler, det er der heller ikke. Så kan vi så roligt springe videre. Det er et venstresving i et lysreguleret kryds. Det er jo på en måde et vejkryds. Så hvis vi for eksempel vil ud af den første vej i en rundkørsel,
så kan vi godt prøve det. Og der skal du så faktisk blinke af til højre med det samme, ligesom til et højre sving. Så der bliver vi højre side og blinker til højre. Og her bliver det så ikke mindst, når vi nu kører ud af rundkørslen, vigtigt at kigge efter cykler. De er jo lidt svære at se, fordi den jo runder, der lever af en rundkørsel. Så vi kigger godt over skulderen, der var ikke nogen. Fint. Og vi kan køre til venstre herhen. Og her har vi så ubetinget vigepligt, hvilket betyder, at vi skal holde for alt fra både højre og venstre. Ja, vi skal langsomt frem. Og så kommer vi ned til rundkørslen igen. Og der kunne vi så prøve at tage nummer 3 vej. Om lidt kommer vi til et kryds, hvor der er den der, han har kaldt den lidt gammeldags højre vigepligt. Og højre vigepligt, det har man simpelthen i alle vejkryds, hvor der er ingen afmærkning er. Og nu skal du prøve at se, herhen har vi sådan et typisk eksempel på et højre vigepligtskryds. Og højre vigepligten, den går jo, som navnet jo næsten antyder, ud på, at vi holder tilbage for dem fra højre. Men vi skal også kontrollere, om dem fra venstre har tænkt sig at holde for os. Hvis ikke de vil det, så er vi nødt til at stoppe for dem, for at der ikke sker sammenstød. Men højre vigepligt, ingen afmærkning, hold for dem fra højre, kontrollere om dem fra venstre både kan og vil. I noget, man kalder et opholds- og legeområde. Nogle gader er nemlig udlagt til, at børn, ja voksne for den sags skyld, må lege på kørebanen. Det kalder man et opholds- og legeområde. Og nu skal jeg vise dig sådan et lige herhenne. Så hvis du lige kører lidt langsomt, så har vi lige tavlen lige her. Og den betyder altså opholds- og legeområde. Og vi må godt køre det ind. Det er lidt sjovt, vi må det. Selvom vi ikke har det her, så må man gerne køre i et opholds- og legeområde. Men her kan man sige, her foregår kørselen på de legendes betingelser, hvis man kan kalde det sådan. Så her må børn og voksne lege på. Vi kan så tage den hvide varevogn, der holder her lidt længere frem. Og der kører du bare hen på siden af ham, holder i passende afstand, sådan til en hel meter fra siden fra bilen, sådan parallelt med, så du kører bare lidt længere frem endnu. Og så skulle vi så prøve, om vi kunne bakke ind til kanten her. Og der skal du bakke ind til vores bagsæde er ude for enden af hans bil. Når den er det, så begynder du at dreje til højre. Så kigger du den anden vej. Sådan. Snart spændende at se, hvor vi kommer til at holde. Men jeg tror, den bliver ganske god, den her. Så nu drejer jeg helt rundt til venstre, så prøver vi at se. Der kommer vi lidt tæt på. Det gør nemlig ingenting. Den kan vi reparere. Og det må man også gerne til køreprøveren. Med at køre lidt frem og dreje til højre, og så bakke igen. Ikke dreje for meget. Prøv bare at køre lidt frem. Ikke dreje for meget. Prøv at køre lidt frem. Sådan der. Så tilbage, så dreje til venstre. Så kommer den ind. Det er det, man kalder reparering. Det er en bagens parkering. Så bare rundt på rettet. Så skal vi se, så holder den rigtig fint her. Og det må man også til køre. Godt prøve den lidt svære manøvre med at bakke omkring gadehjørnet. En manøvre, som man måske egentlig ikke kan bruge til så frygtelig meget. Men det er jo altså en øvelse at vise, at man kan styre bilen også, når den bakker. Så lad os prøve, om vi kan bakke rundt omkring gadehjørnet. Og det skal så igen foregå stille og roligt, og så må du ikke køre op på fortovet. Så skulle vi så prøve at bakke et lille stykke langs kantstenen. Det er sådan set det, der er det sværeste, det er at få den rettet op igen her, når man har bakket omkring. Ja, nu er du ved at komme lidt tæt på, ja. Men hvis du kommer for tæt på, så må du godt køre lidt frem for at trække fri. Det er helt i orden også til en kører på. Sådan foregår det med at bakke omkring et gadehjørne. Der kommer en anden skole over vognbane efter krydset, som man havde før krydset. Og der sker det lidt for eksempel her, at det bliver en vognbane mere. Men man nummererer vognbanerne fra højre til 1, 2, 3, 4. Og vi kører i vognbane 1, så skal du lande i vognbane 1 herovre. Det vil sige, at du skal faktisk over i den bane herovre for at blive i samme bane. Men det er også noget af det, der er moderne trafikgrundlag, det er, at man holder sin bane også over krydset. Og her har vi så hele 3 vognbaner. Så fortsættelsesvis skal vælge den højre, hvis ikke der er noget til hende for det. Men vi kan godt lige smutte til venstre ved lyskrydset herhen. Eller vi kunne også godt prøve at lave en U-vending. Det må man jo nemlig også godt. Prøve at blive trepunktsvending til, når det bliver grønt lys, kører vi på normal måde frem i krydset.
og venter på de modkørende, hvis der er det. Men det er der så ikke her, fordi der er en rød venstre pil. Den bliver så grøn om lidt, og så skulle der være helt fri være til, at man kan vende rundt og køre tilbage. Og man må gerne vende i lyskryds, som vi nu gør om lidt. Men mindre det står skilt om, at vending er forbudt. Det gør der en hel del steder. Men her står der ingen skilt, så her kan vi bare vende rundt. Helt lovligvis, når det bliver en grøn venstre pil. Der er jo en derovre, vi kan kigge på, og se en der. Men det betyder så, at når der er en grøn pil i en eller anden retning, så er der ikke nogen, man skal holde tilbage for. Så alle, der kan komme os i vejen, de har rødt lys. Så det er jo dejligt. Så skal Frederik vende rundt her, ja. Ja, så ser det ud til de højre svinge deroppe fra, de har fået grønt lys også her. Dem holder vi lige øje med. Dem holder vi så øje med. Ja, en U-vending. Prøv at køre motorvej. Og det er jo lidt spændende og sjovt at køre motorvej, men vi kører til højre her. Vi har nogle grønne skilte, som viser, at vi kører ned på en motorvej. Og på motorvej, der gælder nogle specielle regler. Vi må kun komme der, hvis man er et motorkøretøj, der kan køre mindst 50. Så vi må godt, det er vores adgangsbillet. Nu om lidt, så kører vi ind af tilkørselsbane eller accelerationsbane. Den skal vi bruge til at få noget fart på, så det passer til farten inde på motorvejen. Og så skal vi flette sammen med de andre efter skiltet der. Nu må vi så kun lige i øjeblikket her kun køre 90, for ellers er den generelle fartgrænse 130. Og så skal du lige blinde der for at køre ind på motorvejen her om øjeblikket. Og så tilpasse farten til kørselen inde på motorvejen. Og så køre forbi de der 3 streger, som man kalder rip, rap og rup. Og så er det vigtigt, når vi nu kører på motorvejen her, det er jo så, at man holder sin bane, som vi snakkede lidt om før på ringgaden, at orientere sig gevaldigt godt, hvis det bliver nødvendigt at skifte vognbane. Og man kan godt forestille sig, at den her fart skal man ikke skubbe ret meget til hinanden, før man flyver meget langt væk. Så det er virkelig vigtigt at have opmærksomhed på de blinde vinkler, hvis det bliver nødvendigt at skifte vognbane. Og så på motorvejen er det også vigtigt at holde god afstand. Man har sådan en revåside i bilen, og der blinker du så bare her til højre og holder farten ude på motorvejen her, indtil vi er inde på frakørselsbanen. Og så bremser vi ned, når vi er inde på frakørselsbanen. Der kan du så se, når vi er inde på sådan et lige stykke, der bruger du bare til at bremse farten stille og roligt ned. Så det er den fart, vi skal bruge til at køre ind i krydset. Så i øvrigt vil dreje til venstre. Men det er det lige stykke, der skal bruges til, det er for at bremse farten ned, så det kommer ned til det passer til svinget. Og samtidig så svinger den temmelig meget. Vi vil godt køre til venstre her. Forlader motorvejen. Og i det her tilfælde, der forlader vi motorvejen ved at den simpelthen slutter. Før prøvede vi at køre fra en frakørselsbane. Nu kører vi hen, hvor motorvejen slutter. Og der har vi jo skiltet med, at motorvejen ender om 400 meter. Og når vi så har kørt de 400 meter, så skal vi jo ned på 80. Fordi så er vi jo på en ganske almindelig vej. Så lige når vi passerer skiltet, så skal vi være nede på de 80. Og så kører vi herude på en ganske almindelig vej. Fordi nu er motorvejen slut. Men I kan prøve at se her, skal vi også have en fletteregeltavlen der flet sammen med dem, der kommer der. Men ellers så skal man på helt normal vis nu her tage farten ned efter som skiltene og trafiksituationer og det hele. Foreskriver man forløb, er vi uden for indtil vi møder skilter med noget andet. Det gør vi jo lige herhen, der kan vi altså se, at der begynder at stå 70. Men stadig er vi uden for tættere bygget område, så i princippet er det 80, men her har man så givet et nyk ned til 70. Så i de tættere bygget område, hvor det så i princippet er 50, men hvor man så skilter med 60, så vidt jeg husker. Vi ser, når vi kommer lige herhen. Europæisk kulturhovedstad, ja. Og her kommer vi så til et byzoneskilt, som egentlig siger, at vi må kun køre 50, men tavlen siger 60. Og når det er sådan, er uoverensstemt med noget, så er selve færdselstavlen, forbudstavlen, det kan så det er 60.
Tillader.